Nu vil jeg vise, hvordan man løser opgave 5 ved hjælp af GeoGebra. Først skal vi tegne grafen for en funktion, f af x lig x i anden plus 2x minus 1. Og derfor starter jeg med at taste den ind her. F af x er lige med x i anden plus 2 gange x minus 1. Sådan der. Så er grafen tegnet her. Den er tegnet med rødt. Hvis jeg gerne vil have regneforskriften til at stå der, så går jeg ind og højre klikker på grafen og går ned i egenskaber. Og der er i basis, der går jeg ind i navn og vælger navn og værdi. Sådan her. Så står regneforskriften her. Sådan her. Så står regneforskriften for funktionen. Sådan her. Så kan vi lade den stå her. Vi skal bestemme f af 3. Det vil sige, at jeg kender x. X-værdien er 3. Jeg skal finde y-værdien. Det vil sige, at jeg kan gå ind her, og så kan jeg skrive x er lige med 3. Sådan her. Her, hvis jeg så går op til grafen, der hvor det sker hinanden, der har jeg min y-værdi. Det vil jeg gerne finde helt præcist, så jeg går ind her og vælger skæringsværktøj. Jeg trykker på linjen. Jeg trykker på grafen. Der har jeg mit punkt der. Det er 3,14. Så når x er 3, så er y lige med 14. Så svaret på spørgsmål A, det er 14. Nu vil jeg meget gerne have punktet her. Angivet koordinaterne. Så går lige ind i egenskaber. Og så vil jeg godt have både navn og værdi. Sådan her. Så nu har jeg her stående mit punkt, skæringspunktet. Det er A, det er 3,14. I spørgsmål B, der skal jeg løse ligningen f af x lige med 2. Det vil sige, at jeg kender min y-værdi, og x er ukendt. Derfor skal jeg sige hernede y lige med 2. Jeg skriver y lige med 2. Får jeg en vandret linje, og der kunne jeg godt lige højre klikke på den, og gå ind i egenskaber, og så kan jeg sige, den vil jeg gerne have til at være blå. Sådan her. Så er nu den blevet blå. Der hvor den vandrette blå linje sker den røde graf, der er y-værdierne 2. Derfor går jeg ind i mit skæringsværktøj igen, trykker på den røde graf og den blå linje. Jeg ser, der kommer 2 punkter frem, B og C, som begge to har y-værdien 2. X-værdierne det er minus 3 for den ene og 1 for den anden, så det er løsningerne til min ligning f af x lige med 2. Igen vil jeg gerne lige se koordinaterne hernede på punkterne, så jeg går lige ind og vælger i basis navn og værdi for punktet B. Det har jeg her. Og jeg gør det også lige for punktet C. Egenskaber. Jeg vil gerne have både navn og værdi. Sådan her. Og så kunne jeg lige flytte koordinaterne, som bedre kan se koordinaterne. Det er for det ene punkt. Og det her det er for det andet. Nu kan jeg se her, der har mine løsninger. X-værdien minus 3 og x-værdien 1 giver begge to y-værdier 2. Så det er løsningen til min ligning. Endelig skal jeg bestemme tangentens ligning i punktet 2,f af 2. Det vil sige, at jeg skal have punktet tastet ind. Så jeg skriver 2, f af 2. Trykker på Enter. Og det er så punktet D. Det ligger der. Og der har grafen en tangent. Og den tangentligning vil jeg meget gerne finde. Derfor går jeg op i den her. Og går ned og finder tangentværktøjet. Jeg trykker på grafen. Den røde graf. Trykker på punktet. Og så er tangenten tegnet. Igen højre klikker jeg lige på den. Og vælger egenskaber. Og jeg vil godt have den til at være grøn for eksempel. Så den her. Så er den blevet grøn. Jeg kunne egentlig også godt tænke mig at vise ligningen. Så derfor vælger jeg navn og værdi. Så den her. Så har jeg her stående min tangentligning. Den står der. Det er ligningen for tangenten. Og det er så svaret på spørgsmål C. Nu har jeg så lavet hele min opgave her. Og derfor vil jeg meget gerne have taget et billede af det her, som jeg kan bruge i min besvarelse. Derfor jeg går op i filer, vælger eksporter og vælger, at jeg skal lave en tegning. Så jeg skal gemme den tegning der. Jeg gemmer den på skrivebordet, så kan jeg hurtigt finde den. Og jeg vil gerne kalde den opgave 5 figur. Sådan her. Og så gemmer jeg den. Så nu har jeg indsat mit billede i Word til opgave 5.
Men der er jo ikke nogen, der kan forstå den figur her. Derfor skal vi lave en forklaring. Derfor går vi herned, og så skriver vi her simpelthen, hvad der sker. Og så skriver jeg her, først tegner jeg grafen i GeoGebra. Se den røde graf. Sådan. Så har vi spørgsmål A. Hvis løs ligningen find f af 3. Så man skriver her, jeg tegner den lodrette linje x lig med 3. Den er med sort. Og finder skæringspunktet mellem den og grafen. Det er punktet store A lig med 3,14. Derfor er f af 3 lig med 14. Så har jeg besvaret spørgsmål A. Så går vi ned til spørgsmål B. Det var der, hvor vi skal løse ligningen f af x lig med 2. Jeg tegner linjen y lig med 2. Det er den blå linje. Sådan der. Så finder jeg skæringspunkterne mellem linjen og grafen, og det er punkterne B lig med minus 3,2 og C lig med 1,2. Her er y lig med 2, og derfor er x-værdierne x lig med minus 3, eller x lig med 1. Sådan. Endelig er der så det sidste spørgsmål. Vi skal bestemme tangenten. Så skriver jeg her, tangenten indtegnes i punktet 2,f af 2 ved hjælp af GeoGebra. Sådan der. Det er punktet D. Sådan her. Gå lige op og kigger her. Det er den grønne graf. Det er den grønne linje. Vi kan se, at ligningen er y lig med, og lad os lige se, hvad der står. Der står y lig med 6x minus 5. Sådan der. Og så har vi løst den opgave. Nu er jeg færdig. Nu kan jeg gemme mit Word-dokument. Og så har jeg så løst opgaven. Jeg har mine tegninger her, og jeg har min forklaring hernede, hvad der foregår.